that's all. Come on, boy. I dag der skal vi opleve jazz af den gamle skuffe. Det er også derfor, vi har kaldt konceptet for All That Jazz. Vi spiller med et orkester, som vi er vant til at spille med. Meget forskellig jazzmusik, Jacob Wends Fabulous Swing Trio. Og så er vi så heldige at have besøg af Jesper Riis, som er en af Danmarks allerstørste trompetister. Sweetest miss, weather kiss for the best, I can't resist. Jacob Wends Fabulous Swing Trio plejer jo at fokusere på det danske repertoire, og i dag skal vi kun høre det gode gamle swing repertoire, som vi spiller, Per Kolding, Jacob Wends og mig, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg har de forventninger, at vi kommer til at hygge os rigtig godt, og at det kommer til at svinge. Det vi har lavet i dag, det var faktisk at prøve ligesom at lave nogle af de der ting, som vores danske jazzmusikere i 40'erne, 50'erne, måske helt op i 60'erne, har lyttet til og som har haft som forbilleder. Så prøve at lave en koncert med de ting, som dem, som vi elsker, er danske musikere. Også. Tusind tak.